kraft af en forfærdelig sygdom, som desværre alt for mange mennesker mister liv til hver år. Heldigvis i Danmark har vi gode traditioner for at lave indsamlingsshow, som jeg vil kalde det, til det her. Og i den forbindelse så er vi nogle stykker, der har været ude og vandre om penge ind til Kræftens Bekæmpelse. Og den 28. og 29. maj er der stafet for liv i Esbjerg, hvor vi skal overrække pengene, som vi har gået på den her tur. Og det er alt sammen penge, der ubeskåret går til Kræftens Bekæmpelse. Det var en oprindelig Bjarke, der fortalte om, der skulle være stafet for livet i Esbjerg, og vi begyndte at snakke om, vi kunne samle ind, hvis det var, vi vandrede og fik nogen til at sponsorere os. Vi startede ved reststation, hvor vi så vandrede med Bryrup Banestien, hvor vi så sov i Brædstrup, og så gik vi videre mod Lundum her i dag, hvor vi så stoppede. Hvordan har du skaffet sponsorer til den her vandretur? Jeg har blandt andet spurgt mine chefer, og også med nogle tidlige afdelinger, jeg har arbejdet i, om de kunne tænke sig at sponsorere os, og det har de så alle sammen gerne vil støtte. Jeg har blandt andet mistet min farfar, min far og min fastelskraft. Udover det har min storebror haft kraft et par gange, min anden faste har haft kraft, og min mor hun har nu fået kraft på anden gang også, desværre. Vi sidder nu her i Vestbjerg og afslutter vores lille tur her med at få lidt god mad, og selvfølgelig en dansk vand i anledning af Kræftens Bekæmpelse. Vi har også været så heldige på den her tur og haft besøg af flere venner og familiemedlemmer. Og hvis du kunne tænke dig at bidrage til det her, hvis du kunne tænke dig på en eller anden måde at være med til at få vores beløb hævet, som vi skal ned og aflevere den 29. maj, så kan du enten kontakte Heidi Mølleby på Facebook, eller du kan overføre på MobilePay på 26 27 47 39. Alle pengene vil ubeskåret komme med ned på sportspladsen på Sportsvej i Esbjerg, hvor vi søndag den 29. maj kl. 11 op på den store scene overrækker pengene iført vores vandretøj og rygsække og hele militærhusen. Kan I have det godt?